NPM det står for New Public Management, og er et fænomen, der begyndte at sprede sig rundt i hele verden i 80'erne. Og det er en bevægelse, hvor velfærden falder sådan lidt i baggrund til fordel for en konkurrencestat, hvor målet er en mere globaliseret verden. Og her skal de offentlige institutioner i højere grad fungere som private virksomheder, og staten vil så privatisere og udlicitere der, hvor man kan. Og der er så en central administration, som giver de enkelte enheder nogle mål og rammebestemmelser, som de skal følge. Og det er så en række tiltag og reformer, som har været med til at effektivisere og øge udbyttet på områder, som for eksempel uddannelsessektoren. Og i 2005 der kom den nye gymnasiereform, og der gik gymnasierne fra at være styret af staten og de derværende amter, til i meget højere grad at være styret af staten og så markedet. Som en virksomhed på den måde, at hver enkelte gymnasie får 70.000 kroner årligt per elev, der går der, og derudover får de 14.000 kroner per elev, der består afgangseksamen. Og på den måde ser man, at det i ret høj grad er kvantitet frem for kvalitet, hvilket kan få ret store konsekvenser for kvaliteten af undervisningen i gymnasiesektoren. Og det kan have store konsekvenser ved for eksempel, at man ser, at man i lavere grad som virksomhed er villig til at smide eleverne ud, hvis de for eksempel har for højt fravær, eller at man optager elever på skolen, som ikke i lige så høj grad er gymnasieegnet, men at man tilvælger dem, fordi de bor tæt på det pågældende gymnasie. Det gør man, og de her tiltag har man så taget for at undgå, at man får nogle specifikke elitegymnasier, og derudover også for at man undgår en masse flugt fra de lokale forstadsgymnasier. Derfor er der også ret mange centralt placerede gymnasier, der drager fordel af at have en specifik profil, som har det formål at tiltrække bestemte elevgrupper, ved at have en profil som musik, eller globalisering, eller medie, eller nogle andre tilbud, som kunne tiltrække elever. Og ved privatisering af den gymnasielle uddannelse vil man så få en meget større spredning af uddannelseskvaliteten på det enkelte gymnasie, som især vil være geografisk bestemt, fordi centrale gymnasier har langt større eftertrækning, og derfor vil konkurrere med hinanden for at tiltrække elever via profilering. NPM det ser man allerede i ret høj grad på erhvervsgymnasiale uddannelser som HHX og HTX, hvor man allerede er ret fokuseret på indtjening via den enkelte elev, og det kan man så bruge som et eksempel på, hvordan det vil komme til at se ud, hvis man helt og holdent privatiserer offentlige institutioner som gymnasiet. Jeg skal redegøre for konsekvenserne af New Public Management for lærernes og ledelsens arbejdsbetingelser. Og metoden, vi har brugt til at finde ud af, hvilke betingelser de har fået og hvad der er blevet ændret, det har været kvalitativt i form af interviews, som en anden gymnasieklasse har foretaget sig på Birkerød Gymnasium. Og det kan have både fordele og ulemper. En fordel kan være, at vi får en mere dybdegående og subjektiv mening om, hvad New Public Management har betydet for lærerne. En dårlig side til det kan være, at det ikke gælder for særlig mange, om det ikke kan sættes i en større boks, hvor alle lærere har det på den her måde. Altså det er ikke en form for nummer. Det er kun én persons udtalelse, så det bliver nødt til at bedømme det på os. Der er en delte meninger om, hvad New Public Management har indebåret. Men Özkan
som der er en af dem, der blev interviewet, gav udtryk for den kritik, som New Public Management generelt har fået, hvilket er, at skolen bliver set på som en virksomhed, og ikke er lige så human som et område, som det tidligere har været. Han siger, at på den anden side, synes jeg, at det kan blive for topstyret. Det kan være svært at nå ind til ledelsen, fordi skoleånden skal jo stadig være der. Vi producerer jo ikke elever, pakket ind i æsker og sendt ind ud på den anden side af fabrikken. Bare det, at han i tale sætter det her og gør det til et form for problem, betyder, at han har oplevet det i sin hverdag af, at der har været en større form for virksomhedsfornemmelse på skolen. Og især synliggørelsen af ledelsen har været med til at ændre lærernes syn på den, da der kommer et større skel mellem ledelsen og lærerne. Før der var lærerne mere med til at bestemme om for eksempel, hvorvidt en elev skulle smides ud eller ej, hvor nu er det meget mere ledelsens beslutning, fordi det er dem, som der styrer økonomien for skolen osv. Og det skaber et større skel. Den nye reform er også mere baseret på udbud og efterspørgselsprincippet, hvilket har en stor konsekvens for mange lærere, da deres linjefag kan blive nedprioriteret. For eksempel er musik ikke lige så populært måske nogle gange, som det plejede at være, og det kan betyde, at læreren, der har musik, kan få færre timer, end hvad han måske havde forventet at få, da han påbegyndte sin uddannelse. Også det, at der er mulighed for at få en ekstra belønning for sin indsats, er en stor ændring i forhold til før. Og det skaber jo selvfølgelig så også konkurrence og en form for hierarki mellem lærerne, at der er mulighed for at få en ekstra løntjek med hjem, eller andre ting, som der viser, at man har gjort nogle ekstra ydelser. Et citat, det er, at nogle lærere kan få nogle særlige tillæg, hvis de gør et eller andet. Det er også helt anderledes. Det har vi ikke været vant til. Vi har været vant til, at alle fik det samme, og der var en jævn fordeling. Det er et citat fra Joyce fra Birkerød Gymnasium. Og det er jo, som hun siger, noget helt andet, end hvad hun har været vant til tidligere i sin karriere. Men alt i alt, så lader det ikke til at have haft nogle særlig seriøse konsekvenser for lærernes hverdag endnu. Østkan, han sagde dog, at hvis den her topstyrede model bliver spidset med endnu mere til, vil lærerne miste gnisten omkring det handler om. Så det kan godt have nogle større konsekvenser i fremtiden, men som det ser ud nu, har det kun været nogle mindre mener for lærernes hverdag. Jeg skal kigge på nogle positive og negative sider ved New Public Management. Jeg vil starte med de negative sider, og den første negative side, jeg har fundet med New Public Management, er, at det er nogle for oversimplificerede målepunkter, man måler på med New Public Management, som ikke rigtig flytter sig med virkeligheden. Og her har jeg fundet et citat til at afspejle det fra Rasmus Willi, som er sociolog. Han siger, virkeligheden ændrer sig hurtigere end en række oversimplificerede målepunkter i bund og grund, hvilket understøtter meget godt, hvad jeg lige sagde. Det andet er, at der er mindre fleksibilitet i New Public Management, hvor det hele skal bogføres. Og sådan noget. Så det vil sige, at der er for eksempel der er ikke mulighed for borgerinddragelse i hjælp med ydelser, og der er ikke mulighed for ligesom, at bruge andre metoder. Og grund af, at alt det her, det skal ligesom være folk, der er ansat og sådan noget, der gør de forskellige arbejder og sådan noget. Og der har jeg igen et citat, og det er, det leder, New Public Management leder til en ufleksibel offentlig sektor, der ikke kan forandre sig, fordi den er båndlagt med kontrolforanstaltninger, der så at sige har fået fortrinsret. Ja, det siger jeg, det beskriver meget godt. Det tredje punkt er, at den virkeligheden er blevet ineffektiv, selvom pointen med den var, at den skulle være effektiv. Hvilket vil sige, at på grund af, at alle de her, ligesom det hele tiden skal undersøges, hvor godt det går med New Public Management og sådan noget, gør den bliver ueffektiv, og man skal bruge en masse ressourcer på det, i stedet for eksempel at bruge ressourcer på at ansætte flere pædagoger, så skal de hele tiden bogføre dem, der allerede er der. Og jeg har et citat her igen. Styringsinstrumenterne er blevet så mange og så omfangsrige,
at det, der startede som en intention om mere effektivitet, er endt som en paradoks, for den voldsomme styring har ført til stik modsatte, nemlig ineffektivitet. Og det sidste punkt, jeg har fundet, er, at der er kontrol, og det er, at alle de her, som ligesom er ansat under New Public Management, kan føle det her som en slags kontrol, i stedet for at det i virkeligheden bare er sådan, hvordan det går spørgeskema, så kan det virke som om det er sådan en kontrol, og det skaber til mistillid på arbejdspladser og den slags. Jeg har igen et citat. Eftersom styringsinstrumenterne hviler på en model for kritik, har mange offentlige ansatte en fornemmelse af, at de bliver kontrolleret, eller at der ikke er tillid til deres arbejde. Ja, og det var alle ulemperne. Og så er jeg meget hurtigt gå hen over fordelene, for her har jeg ikke nogen citater. Og den ene fordel er, at man er rimelig sikker på, hvad man får som produkt, på grund af, at det ikke svinger, og der er ført test på det og sådan noget. Og den anden er, at det er nemt at lave statistikker på, så det er også nemt at se, hvordan det ligesom går, på grund af, at det hele ligesom kan bogføres og laves om til tal.